Her har vi mundhulen, hvor tungen masserer maden, og spytkirtlen den er heromme. Og så på grund af enzymerne i spyttet, så opløser den ligesom maden, så det bliver nemmere at kunne synke. Og spyttet er også med til at rense munden. Her der har vi svælget, og det er, når man så skal synke, så lukker det luftrøret, så vi ubesværet kan synke maden. Og så har vi spiserøret her, hvor der er en masse, altså når vi så synker maden, så sammentrækker musklerne sig, så det får maden til at ryge ned til mavesækken. Og de der sammentrækninger i musklerne, de er så kraftige, at selv når man står på hovedet, kan maden komme gennem spiserøret. Så har vi mavesækken hernede, og der nedbryder det så maden. Og så har vi vores lille galleblære her, hvor der er de der forskellige gallesalte, som så er grønne, og det er derfor, det der galleblære er farvet som grøn. Så har vi har leveren her. Så har vi 12-fingertarmen her. Og så har vi tyndtarmen her, hvor altså det er sådan et stort overfladeareal, som gør, og det er fordi, at det er der, hvor vi optager næringsstofferne og sådan noget, så det bliver nemmere, når det der overfladeareal er så stort. Så har vi tyktarmen her. Og så har vi endetarmen her, hvor kroppen så udskiller afføringen.